Ej, hvor flot dress, I har fået, hva'? Det er helt skotsk. Ja. Skottisk? Ja. Bare en kat, kunne jeg slikke hele hovedet ned. Ja, så kunne du lige stikke hovedet ned og slikke. Rødde. Og så. Vi mangler også over i den anden side. Skal vi flytte hende om? Se, vi kan gøre det, sådan, så hun sidder over i den anden side. Sådan. Op og læs. Det er nok papegøje. Papegøje. Kig lidt nu i det. Gille. Hvad med tomater? Maja, tag sutten ud og se op. Ja. Tag kav. Ja. Se op. Sig op. Det er historien om en lille isbjørn og dens mor. Maja, hvis du skal have mere, så skal du lige tage ham med den her, ikke? Ja, det er godt. It was a big day for Lars. Det kan jeg forstå. Hvad skal du male? Hvad så noget? Ja, det er meget slemt, at hun forældre. Altså, Hej Maja. Hvad nu i bit? Oj, ja. Nej, hvor er det var slikkepind, ja. Og der er skole. Jo, det er skolen på Inalik. Og det var også kirken, og du sidder der, hvor man gik til alders. Ja, det er sådan et dejligt blødt, rigtig læder sæde. Ja. Og når man kigger den vej, så er det skolen. Nej, så er det kirken. Er det det? Ej, hvor flot. Ja. Lige ud på toilettet, så man kan se toilettet. Her er toiletkummen. Det er, hvor man trækker ud, og her er bruskabinen. Her er vasken. Og der er nogle spejle. Så kigger jeg mig selv i. Nu ser det grimt. Ja.
Hvad er det for en sød dreng, du går med? Det er Nikolaj. Nå, er det Nikolaj? Maja, der er så masser. Maja, prøv at stikke hånden henover. Maja, nu må... Undskyld. Nå. Så griller jeg her. Jeg kan ikke finde ud af. Du var lige ved at kaste den der på mig. Det var heldig, at jeg nede ryggen. Ja, undskyld. Vamos, Nagano! Har du optaget den lyd? Ja, det tror jeg nok. Den skal jeg altså lave et eller andet med. Grazie Giovanni. Fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Maja har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spiller ved. Og hør nu her, hvordan vi spiller ved. Her er vinduet. Eller, nej, vinduet. Det er spejlet. Ja. Jeg har lige lagt min børster. Og her er brunsen. Det går med mediefag på linjefag. Men hvad er kamera egentlig? Ja, hvad er det er mig. Jeg går ind i alle.